Hey hey, så er det blevet tid igen. Kyst til kyststien. Vi er på vej ind på banegården i Esbjerg. Vi tager toget fra Esbjerg til Vejle, og så starter vi her om et par timer. Så bliver det godt. Er du klar? Ja. Yes, yes, yes. Vi skal lige over og have fundet toget. I kan også godt glæde jer. Det her, det bliver mega fedt. Nå, men så kom vi til Vejle. Så skal vi bare lige have fundet fra banegården op til, hvor ruten starter. Det skulle være en 1,5 kilometer eller sådan noget den vej. Så det finder vi lige. Jamen, så fandt vi starten på kyststien. Det er ikke sådan, fordi det er markeret det helt vilde. Der er sådan set også noget, det er nærmere markeret som bindeballestien, men hernede kan I se kyststien. Det er de skilte, vi skal følge hele turen. Så hvad altså er det ikke, fordi det er markeret med det helt vilde. Ja, skal vi se at komme afsted? Det skal vi. Er uret klar? Det bliver mega fedt. Mit ur er klar, ikke? Er dit ur klar? Ja, ja, helt klart. Okay. Så går vi lige herover. Skal vi starte? Jeg starter lige mit ur her. Så er vi klar. Vi tæller. 3, 2, 1, go! God tur. Ja, i lige måde. Så er vi afsted. Hæft. Man må ikke vende på kamera, men det her, det bliver sgu da for vildt. Det er fedt. Vi er kommet de første cirka 6 km ind i turen. Kom godt i gang. Og ja, det går egentlig godt, synes jeg. Rygsækken, de sidder godt. Så vi har brugt det første stykke tid på lige at komme ordentligt ud af byen og væk fra hovedvejene, sådan, så altså, det er vi ved at være nu, men det er stadigvæk asfaltstier. Jeg glæder mig til at lige prøve at skubbe lidt mere til det hele i forhold til sidste gang. Flere dage, flere kilometer. Se hvordan det skal gå. Jeg synes det gav bare et kæmpe boost, at den måde vi fik løbet Sandarmstien på, at vi fik lige pludselig løbet en 50'er, som ikke var meningen, det er sat med givet, det giver mig selvtillid, synes jeg. Så vi har været nødt til at igen at sætte etaperne efter, hvor der er shelterpladser, og vi har været ude at kigge på dem, jeg har været ude at kigge på dem. Så vi ved, at de er der. Så dagene, de bliver cirka sådan, at i dag cirka 20 km. I morgen cirka 28. Og i overmorgen cirka 42. Og også 42 den sidste dag. Ej, man kan så sige, at man er det ikke dumt at starte med de korte dage, og så når man er de sidste dage, når man er træt, så skal løbe de lange. Det var umiddelbart. Men
Jeg synes, at efter sidste tur også, så er jeg faktisk ret overbevist om, at det måske ikke er en så dårlig måde at gøre det på alligevel, fordi det er de første dage her, at rygsækken er tungest, fordi der er mest mad i. Og så i takt med, at vi får tømt den for vægt, så er det mere behageligt at løbe længere, tror jeg. Så jeg tror på, at det er en god nok måde at gøre det på. Ja, nu har vi løbet cirka 11,5 km. Og vi er ikke kommet væk fra asfaltstien endnu. Så det er egentlig ikke, fordi jeg har haft lyst til at filme sådan helt vildt meget, for det synes ikke, der har været så meget interessant. Det har været lidt monotom, synes jeg. Jeg havde egentlig ikke troet, at vi skulle løbe så meget på asfalt. Men ja, det er, hvad det er. Og så er der det, at når nu vi snakker trail-løb, det er meningen, det er, at det skal være trail-løb, så skulle det helst ikke være cyklister, man møder flest af. Men det er faktisk de eneste, vi møder. Ja. Sådan er det. Det bliver bedre. Hej, hej. Hej, hej. Ja, hvor var du opdaget lige for lidt siden? Vi er faktisk kommet på bus. Vi er kommet på en grusvej. Grusvej. Det tog også lige næsten 14 km. Asfalten er væk. Ha. Det er mega fedt. Vi er faktisk lige helt kommet fra det, fordi vi lige stoppede og tanke vand op et sted. Det var faktisk lige der, den begyndte. Så kom vi. Så tror jeg, så lagde vi slet ikke mærke til sig. Men yes, slut med asfalt. Er det bare os, eller går der kæmpe træstammer rundt ude på marken, eller hvad? Det ligner andet. Det er nu lige noget, vi plejer at spise, gør ikke det? Det ville bare være dejligt. Og så lige nu også. Lige for sådan en? Det ville bare være dejligt med en træstammer. Shit, man. De ser gode. De ser gode, ikke? Nå. Godt og vel 18 km indtil videre. Der er 1-2 stykker tilbage. Så er vi ved første shelterplads, så der er vi der. Første centerplads. Du er altid rart at komme frem. Bindeballe Købmandsgård. Sådan. Det er bare. Jamen, det er jo Bindeballe Købmandsgård. Hvad sker der for nu? Det er ligesom at træde ind i 100 år tilbage i tiden nærmest. Ja. Super hyggeligt. Jamen, det er jo, der er jo, det er jo nærmest som, der er sådan set Købmandsmuseet her. Og så er det jo bare holdt i den rigtig gamle stil med sukat, for eksempel. Og så, ja. Så går vi på den her vej. Så her om bagved, så har der faktisk en lille café, hvor man kan få til kaffe og kage og videre. Og legeområde til børnene. Bord- og bænkesæt og helt her om bagved. Bagved der ligger vores shelter, som vi skal sove i. Og det er et super hyggeligt sted, hvor der kommer masser af folk. Yes, jamen det er så vores shelter. Luksushytte, mand. Det er fedt. Så, jo. Det ser fint ud.
Og så Søren, var det godt at blive færdig for i dag? Ja, det var faktisk utroligt dejligt. Ja. Det blev ikke verdens længste tur i dag. Men det var også lidt kedeligt. Ja, det var lidt kedeligt. Men en god plads, vi har fundet nu. Ja. Ja, rigtig, rigtig fint. Vi er glad for en plads. Og vi er lige ved at skifte lidt, få lidt tørt tøj på, og så skal vi have lidt at spise. Vi har ikke fået lavet en video omkring, hvad vi skal have at spise i den her gang. Det er fordi, vi har manglet lidt tæt. Det kom i sidste øjeblik noget af det, så det kunne ikke rigtig lade sig gøre. Så vi kan fortælle lidt om det, måske her under turen. Vores morgenmad, og så det, vi skal spise nu her, når vi er færdige med at løbe hver dag. Det er noget nyt, noget vi prøver. Det er noget, der hedder Ultra Fuel. Det er simpelthen 100 gram pulver, som man bare blander op med noget vand, og så kan man nærmest drikke det, spise det med en ske, hvis man vil det. Det er sådan noget, der er lidt baseret på det teknologi, man bruger til sådan noget astronautmad og sådan noget. Astronautmad? Astronautmad, ja, ja. Så vi har ikke prøvet det før, men det gode ved det, der er mange kalorier i per gram, det er det, vi har prøvet at rode lidt med den her gang, for at vi får noget, der vi får så meget energi som muligt for lavest mulig vægt i rygsækken. Så nu må vi se, om det er noget, der lurer. Ja, men nu har det stået og trukket lidt, og så lad mig prøve at smage det her. Det er godt nok meget tyndt, man kan se. Det kan godt være, at man skal hælde lidt mindre vand i en anden gang. Men nu har vi følt anvisningerne, så kan man jo altid justere på det. Jeg prøver at drikke af det. Og jeg skal faktisk øvrigt lige sige, at det skal jo ikke være kogende vand, det er bare koldt vand, man hælder i. Så man behøver ikke at bøvle med at varme vand. Skal vi prøve? Jeg bliver nødt til at drikke af. Stor fornøjelse, det er det, kan man ikke sige. Det kan vi ikke påstå. Det lugter faktisk mere syntetisk af banan, end det smager. Jeg synes, det smager ikke sådan voldsomt meget. Der er kalorier i, det er det vigtige. Klokken den er ved at være 5:30. Og jeg har lige været oppe og få et bad heroppe i købmandsgården. Der er baderum, det er perfekt, så det har jeg benyttet mig af. Det er et super fedt sted, som I har set op i købmanden deroppe, og vi har med vilje ikke taget noget snacks med til at hygge med om aftenen, til lige at få fyldt lidt ekstra kalorier på. Det har vi med vilje ikke taget med til her den første aften, fordi vi vidste, vi skulle være her, så vi har lige været oppe og købe lidt chokolade og en enkel Pepsi Max. Jeg tror, skal vi så småt begynde at tænke lidt på en aftensmad? Det skal vi. Ja, tror jeg. Fordi så. Vi har faktisk været sulten lige siden vi spiste vores middagsmad. Ja, sidst da vi filmede det der flydende kost, der hvor jeg sagde, at det var faktisk ikke så dårligt. Det var så lige indtil jeg begyndte at drikke lidt mere, fordi det var faktisk rigtig dårligt. Og Sørens jordbær-version var også rigtig dårlig, så i morgen så prøver vi med noget med at ikke blande så meget vand i, tror jeg. Fordi så bliver det sådan lidt mere grødagtigt. Der var nogle klumper i, og det lyder klamt, men de der klumper, de var faktisk okay i forhold til det andet. Så, og om ikke andet, så jo mindre der er af det, jo hurtigere er det at få indenbords. Så. Men jeg tror, vi prøver lidt med noget aftensmad inden alt for længe. Ja. Men så er maden så er maden sat over. Jeg har kogt lidt vand, og nu står det her i vores aftensmad. Det er også noget nyt aftensmad i forhold til det, vi brugte sidste gang. Det her det er, vejer nogle få gram mere for sådan en pakke her, og så er der til gengæld 800 kalorier i en pakke i forskel fra dem, vi brugte sidst, hvor der er lige lidt over 500-540 kalorier i. Så vi får lidt mere for pengene. I øvrigt er de også lidt billigere end de andre, så flere kalorier, samme vægt,
og billigere pris. What's not to like? Nu må vi se, om det smager lidt bedre end det. Ej, det her det er rigtig det er mad. Hvad får jeg? Får orientalsk kylling med ris og et eller andet oksekød med ris. Curried. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Det finder vi ud af. Noget med noget karri? Nej, jeg tror ikke. Jeg tror, det er en måde, det er lavet på. Det finder vi ud af lige om lidt. Det, der er vigtigt at nævne i forbindelse med det, det er jo, at vi har snydt en lille smule, fordi vi har lige været i butikken, og så, som Kim sagde, vi skulle lige købe en lille ting. En bitte ting. Okay? Og det blev saltstænger, og så lidt chokolade og sådan noget. Og ved I, hvad så der sker? Så købte jeg en kop kaffe dernede, og så hende damen der, hun synes åbenbart, at vi skulle have noget mere. Så dengang hun tog hjem fra arbejde lige her for lidt siden, så kom hun simpelthen med en kande kaffe. Så siger hun, så vi lukker nu, men I får resten. Så kanden, når I har tømt den, så stiller I den bare ned foran huset. Så tager vi den med i morgen, når det er sådan, at vi møder ind. Så vi siger tak. Det blev lige pludselig du siger tak, endnu hyggeligere. Nu drikker jeg ikke kaffe. Så, nej, så der er dom som mig til mig. Det er fedt. Ja. Mig. Du kan ikke. Dom som mig. Folk lukker et øje i nat, der er lidt kaffe der. Nej, det er lige mig. Ja, vi har fået lidt, aftensmad nu, og ligger der og slapper lidt mere af. Prøv at gøre klar til i morgen. Tænd lidt op i bålet. Det er ikke fordi, vi skal bruge det til noget, men det er så hyggeligt. Der er jo to shelters her på pladsen. Det andet, det er optaget, der er en familie med tre små børn, så der du må se, hvordan det går, om vi kan få fred til at sove. Jeg har ørepropper med, så det, jeg skulle være dækket ind. Så, og ellers så må vi se, hvad er søren. Tror du har sovet? Ja. Hvad siger jeg? Tjekker du vejrudsigten? Er det vejrudsigten? Ja. Er det regn i morgen? Jeg regner fra 10 til 12 i morgen. Nå. Så løber vi i dag. Det er jo... Ja. Nå. Men ellers så tror jeg, at vi vil spare lidt på batteriet til resten af turen. Og sige tak for i dag. Yes, men vi vil takke af så på gensyn i morgen.